sundhedsteknologi er et område, der er i vild udvikling. Hjernen er en fuldstændig fantastisk computer, som vi ingeniører kan lære rigtig meget af. Jeg er utrolig fascineret af hjernen, hvor meget kontrol den har. Den styrer jo hele vores krop og vores tankevirksomhed. Mit mål er at give mennesker uden sprog en mulighed for at kommunikere med tankens kraft. Og i virkeligheden er det bare matematik og fysik, der ligger bag det hele.